Hvad fuck? Ja, hej folkens, og i dag sidder jeg håndholdt. Jeg mangler ikke lige min tripod, fordi enten så hvis jeg får skruet den på og alt det der, sådan, og jeg har filmet det her, jamen så bliver den bare siddende, så gider jeg ikke til at tage SD-kortet ud og alt det der, fordi det er hårdt. Og by the way, SD-kortet ser sådan her. Det er man nødt til at tage ud, og for at kunne tage det ud, så skal man åbne bag, og for at kunne åbne bag, så skal man tage den væk fra tripoden. Så ja, jeg håber I kan klare det her. Sådan her. Så starter med, så skal vi finde nummer 12. Mener jeg nok det er. Ja, det er den 11. Helvede, fuck det er det. Nå, den 11 her. Skal vi se. Jeg er så med tilbage. Men det går nok der. Der er en anden Karl og en anden Karl. Hiver i deres anden. Det hiver i en tredje Karl. Ja. Jeg gider ikke engang. Nå. Prøver jeg lige hurtigt ind. Sådan der. Røg, den er små. Karl, hiver i Karl. Godt. Så skal vi have chokoladekalenderen. Og det er den 11 her. Der, jeg skal lige finde en hånd. Der. 11. Og lige for tiden er jeg meget presset. Med, altså der er læg, der vi har alt muligt halløjse. Det er juletræ. Ting. Ja. Men lige i øjeblikket har jeg meget travlt, og ja, så travlt har jeg heller ikke, men med skole og alt muligt. Vi skal aflevere en hel masse lort inden jul. Ja. Lad os se det der. Nummer 1. Det er en mistelten. Så har vi 2. Og den. Ja. Det er fint nok. Vi ses. Så det er godt.